her, det skal så copy-pastes ind, og hen er der. Nå, ja. På den måde, okay. Og så skal vi lige have rettet det der lille tromslag ind. Så hvis du... på den lidt. Hen til store trommestykket, du sletter det, der er der. Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige... Ja, det her... Maybe. Hvad fanden har jeg gjort? Nå, vi hører lige. Det er der, flot, jeg har bare pastet helt forkert sted. Ja, hen over det store tromme, det er der, den skal sættes ind. Og det store tromme skal ikke, det skal du ikke slette. Fuck, man. Altså, det her. Det. Med det her.